Hallo, det er Frank. Det er løgn. Han var min gamle kollega, samtidig min bedste ven. Jeg kunne ikke tro det, men det var sandt. Politiet fortalte mig, at han var død. Ikke bare død, men skudt. Men hvem kan dog have gjort det? Jeg kan ikke give dig tilladelse til at gå ind. Det er min ven, der er død derinde. Jeg har ret til at gå ind. Hvem er du? Jeg er detektiv. Okay. Så bare gå ind. Er du okay? Burde jeg være det? Nej, selvfølgelig ikke, nej. Så du, hvem der gjorde det her? Nej. Jeg hørte bare skuddet løbe herind, og så lå han der. Der er tydeligvis tale om et mord her. Tydeligvis. Kom ind. Goddag. Goddag her. Vent at tage plads. Hvad drejer det så om? Jeg har indkaldt dig i forbindelse med Flemmings testamente. Hvad mener du med det? Flemming har faktisk efterladt dig nogle penge. Faktisk drejer det sig om 2 millioner. 2 millioner? Ja, og siden at Flemming havde en vis mistillid til banken, er jeg blevet bedt om at overrække dig checken direkte. Værsgo. Tak. Jeg forstod slet ikke noget. Det kunne muligt passe, at jeg havde arvet så mange penge. Jeg vidste slet ikke, at han havde så mange penge. Vil det sige, at det kun var mig, der havde arvet? Jeg sad nu og stirrede hul i tjekken. Prøvede at løse denne gåde. Flemming, hvorfor har du givet mig alle disse penge? Hvem der? Kom ind, Jørsa. Hvad vil du her? Nej. Jeg ved, hvem der gjorde det. Forklar mig, hvad du mener. Kom nu. Okay. Flemming skyldte en del penge til bekendt ved ham Tony. Så skal vi gøre det? Ved du, hvor han bor? Jeg bor i Nørregade 47. Men bør vi ikke ringe til politiet? Vi ringer ikke til politiet. Det er mellem mig og Tony nu. Hævn var alt, hvad jeg fucking tænkte på nu. Politiet var nødvendigt. Jeg skulle nok ordne det her selv. Ingen slipper godt for at dræbe min bedste ven. Både for min skyld og for Yrsas vil jeg gøre en ende på det her nu. Uskyldige Yrsa fortjener det ikke. Hey, Tony! Hvad skal du? Jeg ved, det var dig. Hvad snakker du om? Du ved godt. Du ved, hvad jeg snakker om. Han skylder penge. Du er en narkoluder. Nej. Du er godt Yrsas mand. Du dræbte ham. Hvem Yrsa? Jeg sælger bare stoffer. Hvor kender du Yrsa fra? Ved byen, ikke? Mødte hende en gang. Meget pæn dame. Ikke lige min type. Back to business. Hvad fanden sker der her? Hvor kender Yrsa Tony fra? Og hvorfor har han intet med det her at gøre? Jeg forstår intet. Og jeg spildte virkelig tid på at finde Tony. Nu kan morderen jo være langt væk. Og der finder jeg måske aldrig. Jeg så fandme hjem til Yrsa og finder ud af, hvorfor hun skyldte Tony. Er der noget nyt om Tony? Jeg kunne se, at han ikke havde noget med det at gøre. Han fortalte hele sandheden.
Det var som om, du ledte mig på et vildspor. Men hvorfor ville du dog det? Frank, nu synes jeg, du skal slappe af resten af dagen. Du tænker på mig. Så vi skal bare tage en lang ferie. Ja, du har ret. Jeg har jo også pengene. Får du ikke først dem om nogle måneder? Nej, jeg har dem liggende lige her i skuffen. Vi har begge to haft en hård dag, og vi kan godt bruge en drink. Nu skal du bare holde resten af dagen fri. Vi har begge to haft det hårdt. Nu synes jeg, vi skal gå ud og få en drink. Det har jeg også brug for. Skal du med, Yrsa? Nej. Hvorfor ikke? Nu tror du myrdede Frank. Hvad mener du? Alt gik efter planen, lige til du blev med. Jeg vil få mine penge og rejse langt væk. Hvad skal du med den pistol? Men intet står i vejen for. Yrsa, slap af. Rolig!